samt trichotillomani, også kaldet TTM. TTM er en form for selvskade, hvor man river håret på sig selv. TTM foregår ofte foran et spejl. De mest normale steder at rive hår ud er hovedet, øjenbryn, øjenvipper og kønsbehåring. Det er ofte hår, der føles anderledes eller forkert. Det kan også være hår, der har en anden tekstur, farve eller længde. Når man får revet hår ud, får man automatisk røde pletter, og det er almindeligt, når man har fået revet hår ud og lege med det. For eksempel trækker de hår ud mellem sine negle, spiser hårsækken, spiser hele håret eller dypper hårsækken på læben eller kinden. Resultatet af hårudrivning er individuelt. Hos nogen er det udtynding af håret, og hos andre er det skaldede pletter. Der er ikke rigtig nogen sikre tal på, hvor mange der har TTM. Der er lige mange drenge og piger, der har trichotillomani, som ikke er i puberteten. Når de cirka kommer om 13-årsalderen, er der flest piger/kvinder, der har diagnosen. Der har ikke været særlig meget opmærksomhed på diagnosen, så der er mange, der har den sygdom, men de søger ikke hjælp, for de tror bare, det er en dårlig vane. Mange patienter prøver at skjule, at de har en sygdom, så de går med parykker, laver specielle frisyrer eller tager specielt tøj på. De undgår at trække hår ud, når de er i selskab med andre, og foretrækker ofte at være alene, for det er der, de har muligheden for at trække hår ud. Mange fortæller, at de har en uro i kroppen, inden de river håret ud, og en lettelse efter.